Det er ikke analysen af forskellige sider af undertrykkelsen i kapitalismen. Det er selvfølgelig nødvendigt, og Marx analyserede også kapitalismen. Men hvis ikke du tager skridtet videre og siger, hvad er så konklusionen? Jo, kapitalismen er problemet. Men hvad så er løsningen? Hvad er konklusionen? Hvad er det for nogle ting, som inden for det her samfundsrammer peger ud over det her samfund, og som vi kunne bygge et andet samfund på? Så vil jeg sige, at man ikke er marxist. Og det selvfølgelig, det har man jo alt ret til. Men, men det er jo bare et problem for mig at se, hvis man vil bekæmpe kvindeundertrykkelse. Fordi for mig at se, er det, og for marxister at se, er det fuldstændig bundet op på kapitalismen og på klassesamfundet mere generelt. Så de mangler det, som er det helt afgørende. Og jeg vil også sige, at stå i denne her nuværende situation, hvor millioner af mennesker bevæger sig ud over hele verden, og ikke mindst kvinder, for at gøre op med undertrykkelse, og så sige, jamen, alternativet må bare opstå undervejs. Jamen, vi er jo i gang, og vi kan jo ikke vente. De her millioner af kvinder, der bevæger sig, de kan jo ikke bare vente på hvad? Og vi har haft 150 år, 200 års klassekamp. Der er jo masser af erfaringer og eksempler at tage med os videre og lære af. Og for mig at se, at det er jo en opgaven for marxisme og for marxister, det er at lære af de tidligere erfaringer fra kampe. Hvad gik galt? Hvad gik godt? Hvorfor gik det galt? Hvorfor gik det godt? Og hvad kan vi så lære af det?